Sådan. Her står vi med ASG's SL15. Det er et begyndergevær i plastik. Et fuldautomatisk gevær, som skyder ret hårdt og er rigtig godt. Det er et gevær, som vil henvende sig til begynderen inden for automatiske gevær. I kassen der er der geværet. Der er en fin brugsanvisning. Sørg for at læse den. På bagsiden er der også en detailtegning over, hvor ekstra udstyr man kan sætte på. Der er også vist, hvordan hvis man får skilt den ad, og man får brug for nogle reservedele. Så hold fast i tegningen. Der er et HiCap magasin. Et 450 skuds magasin. Der er nogle poser. Til det sæt her er der ikke batteri at lade med. Det er noget, man skal købe ved siden af. Så sørg for at købe en elektronisk lader og et ordentligt batteri. Sådan. Jeg viser, hvordan det hele virker. Geværet. Det er lavet med omskifter heromme. Enkeltskud, fuldautomatisk. Magasinet. Når man skal have kugler i magasinet, så er det et HiCap magasin. Så man tager, og så hælder man bare kugler i, og så trækker man det op i bunden. Kuglerne ligger i depot og skal presses op i geværet. Så sørg for at spænde det op, og så kører det bare. Magasinet går op i, så det siger klik, og så er den klar til at skyde. Batteri. Når man skal have batteri i geværet, så trækker man fat ned i den her og åbner indtil. Så ligger ledninger herinde og sikring. Du kan lægge dit batteri herind. Sæt dækslet på igen. Sådan. Selve toppen heroppe kan tages af ved at løsne de her store møtrækker. Så kommer der en rigskin frem, hvor du kan sætte udstyr på. Indtil pop-up systemet. Åbner man herhen. Her. Og så kan du justere hop-up'en, så geværet altid skyder rigtigt. Når toppen er på, spænder den lige fast igen. Så er der justerbart sigte, så du kan justere dit sigtekorn, så det altid passer. Kolben kan forlænges ind og ud i flere hak. Sådan, helt længe. Et lækker gevær, der skyder hårdt. Producenten oplyser selv, det skyder med 1,5 joule. 1,5 joule svarer til 122 meter i sekundet. Så det skyder hårdt. 122 meter i sekundet med en 0,20 grams kugle.